Ja, som instruktør, der har jeg indøvet mange. Mark er den yngste, jeg har indøvet, og nu ser jeg, at han sidder her og holder pause. Så Mark, må jeg forstyrre dig i øjeblik? Selvfølgelig må du det. Det er godt. Mark, hvorfor valgte du at blive buschauffør som 21-årig? Det er fordi, at da jeg tog mit kørekort i sin tid, der ville jeg godt lave noget, hvor jeg kunne bruge mit kørekort. Og så tænkte jeg, buschauffør, der kører man jo meget, som sagt. Og jeg kan godt lide at have med mennesker at gøre, og jeg kan godt lide at yde en indsats for, at folk har det godt. Så det tror jeg primært er derfor. Det lyder godt, det er jeg glad for at høre. Jeg ved ikke, du er ikke blevet fastansat i nogen valgmark, du? Nej, jeg er kun 10 minutter. Ja, okay, men jeg tror helt sikkert, du bliver fastansat inden sommeren er omme. Det tror jeg også. Så jeg byder dig velkommen som ny kollega. Mange tak. Ja.